en date. En dødskøn date. En mand. En kvinde. Og en flaske vin. En perfekt opskrift på en aften, hvor kærlighed og intimitet kan få lov at spire. Men aftenen vil snart få en ny agenda. Mørke skygger lurer i baggrunden. Og mere end vin vil blive spildt. Snart vil en psykologisk magtkamp stå for øjnene af os. Og hvem vil vi i virkeligheden betro os til? Den smukke Mia Sofia? Den kække Dennis? Eller måske den store mystiske mand? Hvem er ond? Og hvem er god? I dette makabre spil om overlevelse vil denne aften ende i et sandt blodbad. Blodet vil flyde for de skæve smil og skjulte intentioner. Og intet vil være, som det ser ud til. Vil kærligheden overleve, eller vil den drukne i den mørke strøm af hemmeligheder? Find ud af, hvad der gemmer sig bag facaderne, når denne dødsskønne date tager en skæbnesvanger drejning. Instruktøren Kaso leverer en overbevisende debutkortfilm, der skaber spænding og eftertanke i denne psykologiske thriller. En film, der fordyber sig i de mørke hjørner af menneskets sind og efterlader seerne fængslet af dens mysterier. En film, man kan se mere end én gang.